Der er ikke maling på sådan en. Ja, så man kan se, når der kommer røg op fra Ja. Det skaber det, og det kommer ham den anden til at betale. Altså ham. Ja. Fordi at... Og onsdag, der er det et problem, når vi står derovre. Ja. Lørdag, der er det et problem. Jeg får også farvekoden på. Hvorfor har du ikke en større skygge på? Det er der bare ikke på den, desværre. Er den ikke sej? Jo. Kan vi have kamera? Ja. Nå. Hvad er det for noget spektakel? Ja, ham der er Benson. Det er Benson. Det er fandme skidt, det der Benson. Hvorfor larmer det sådan? Det er sådan noget nitro. Jamen, hvorfor? Altså, så kan jeg bedre lige at høre på benzin. Ja, ikke også? Jo. Det der skrigeri, det der. Ja. Jeg havde sådan en, Nå. sådan en 2,5 motor. Jeg kunne aldrig nogensinde få det lort i gang. 3, 2, 1 nu! Jeg gider! Ej! Jo, jo. Den er ordentligt livlig. Åh! Ej! Hvor er han henne? Jeg tror, jeg skal have andre hjul på det gengæld. Jeg tror, du skal have noget mere gul maling på den der. Den er fandme svært at se. Så rulle den igen. Åh! Ja. Må man lige lære at kende den lidt? Nej, det var bare det er sådan en lastbil, den der, den kører alt for stærkt til at styre. Mindre puls, mere rolig bevægelse med sådan en som den der. Med gassen. Ja, det er... Ja. Du skal kun selv have fuld gas, når du er lige ud, og så skal du rulle den igennem svingene. Når du pulser den igennem svingene, ligesom med hvad hedder det, med den anden benzinbil, så får den et stød bag i. Ja. Det er også. Ja, det er ja, det er du. Så er man ikke med benzinbiler, du kan altså ikke med den der. Nå, nu er jeg der foran, er jeg ikke? Jo, han hænger derovre. Ja, så er vi lidt kort. Hold nok kæft, mand. Se, så er banen lige pludselig ikke for lille, vel? Nej, det er han sat ikke i hvert fald til det her. Ja, det er også. Det vil jo for lille, det sving deroppe efter hoppe. Ja, det er sgu da fordi, at der ikke kører noget på den Ja, ja, jeg tror også godt, vi skal lidt round up med. Der kan man også smutte over. Hvad var det for en spand? Ja, der kan ikke have været mange der i, så. Ej! Ej, det er også uheldigt, hva'? Ja, du er uheldig. Nu er jeg lige ved at være over med dig. Nej, nej, nej! Hvor er du henne? Jeg ved ikke, hvis du lugten kommer ind under den kort der, eller sådan noget. Nå, vi har bare her på, hva'? Ja, ja. Ja, det fik jeg lige programmeret i går, da jeg stod med den. Det var sgu ikke som standard. Det kan jeg da ikke forstå. Jo, det er der på den der. Det kører jeg Det er den godt. SC8'eren, du har på.
Det er Trackstars. Nå, okay, ja. Oh! Den ligger ikke særlig godt med. Jeg tror, at den bagving, den skal væbes lidt. Den er helt top. Vi er vel over det løb, der kan jeg se. Ja, ikke rigtigt. Ej, for helvede! Nej. Jo, men så sige, kan også den er ret meget syg, tror jeg. Nej, det er så godt, vi har popsætteren derude. Ja. Hey! Kan du ikke lave sådan nærmest ABS-bremse på den der? Har jeg nu sat mig fast der? Du hænger derhen om. For helvede. Ja, nok det meste af den her bane, den er blevet kørt på. Nej, jeg tror faktisk... Lige pludselig så. Jeg tror, at vinden kommer ind under karossen. Og så er det som om, at der er nogen, der redder ham. Er der centerdiff i den der? Ja. Ja. Den skriger lidt. Ja, der tror jeg, der er noget tid derude i. Den... Var det det? For helvede, der er nok ikke nemmere at se derovre. Ja. Jo, det er det, jeg kan. Okay, freestyle også, eller hvad? Jeg skal lige prøve at mærke, hvor varmt det hele lige er ved at blive. Det er sådan en køretur. Så lige så for hyggens skyld. Så En halv ukrudt. en halv mark nærmest. Ja. Den kan også, den sidder sgu da godt fast. Jamen, den sidder sådan set ganske udmærket. Det er jo, du behøver slet ikke give her middag. Den er lun, men... Nej, der er faktisk noget lun. Nå, det er selve køleren, du har på? Ja. Okay. Jeg skal nok over på bagenden, tænker jeg. Den er jo lidt lun, godt nok. Den motor, den er noget varm. Ja, det er en fandme godt nok. Det kan godt være, at den giver i lige højt nok. Ja. Jeg skulle lige sige, at der er 1 eller 2 timer mindre på. Ja. Jeg kan se de bagdæk der, dog. De er godt bare klister. Det er alt for mig, det der. Jeg har slet ikke sendt det for min. Nå. Hvad fanden, hvad kører den så, har jeg sagt? Jamen, jeg har bare rykket det hele bagud. Ja. Ikke også, så har jeg motor til at sidde her, og så batterierne lige stand du har der. Og så i stedet for, at trækker den sidder sådan der. Jeg laver jo en helt ny bund til min. Ja. Jeg kan du kan huske, du så det. Ja, jo. Ellers har jeg set en masse billeder også. Så er der bare fast bag.